Hej, velkommen til den her video. I dag skal jeg lave op med mig og Saladin, fordi at den der ejer Saladin skal lige nu røde, eller skal jeg røde ham lidt senere, så jeg tænkte bare, at det var en god mulighed for måske at filme den, fordi at jeg har aldrig måske gjort det. Men i hvert fald, lige nu er jeg i gang med at spænde Saladin fast, på grund af at jeg godt kan finde på at gå og være lidt urolig. Det første jeg gør, når jeg sådan har spændt Saladin fast, det er, at jeg plejer at tage dæk ned af ham, og det plejer bare at gå meget godt. Den første børste, jeg bruger, det er en blød børste, for ligesom at fjerne alt støvet. Det bruger jeg sådan over hele kroppen, ned under maven, der hvor jorden skal sidde, og på benene, og bare sådan over det hele. Og nogle gange også op på ansigtet, det er sådan lidt forskelligt. Den anden børste, jeg så bruger, det er sådan en lidt hårdere børste, for ligesom sådan at kunne fjerne mudderen fra ham. Og bare hvis der er noget løs pels, som han gerne lige skal kunne komme af med. Og den bruger jeg egentlig bare sådan lidt over hele kroppen også. Efter sådan at børstet ham, så plejer jeg så altid at tage sådan en man- og halebørste. Og så børste jeg egentlig bare man, hale og pandelokken. Nogle gange bruger jeg sådan en spray til ham i hans hale. Og nogle gange også i hans man, for ligesom at gøre det nemmere at rive ud, men det gør jeg ikke i dag. Bagefter så plejer jeg at tage en hårrenser, og så tjekker bare hans hår igennem for sten eller mudder. Og heldigvis i dag var der ikke så voldsomt meget alligevel, men der kan godt være meget, og så er han samtidig også strid nogle gange. Så. Efter sådan at strille ham sådan helt fint, så plejer jeg at tage gamasher på ham. Lige præcis i dag, så har jeg lagt gamasherne ud til hvert ben, så det passer. Fordi at ellers kan du godt tage lang tid. Fordi så skal man lige finde ud af det. Men ja, okay. så ja. Efter så har jeg puttet gamasher på ham, så plejer jeg at finde en sadelunderlag. Og så lægger jeg det på ham og sådan retter det til, så det sidder godt på ham. Så godt som det nogle gange kan. Og så på grund af, at han har et anderledes sadelunderlag på, end han plejer, så skal jeg putte sådan en lille gummiting over sadelunderlaget. Jeg ved ikke rigtigt, hvad det kaldes, men ja. Og her begynder han så også at brokke sig. Det er mest på grund af, at han ikke rigtig kan lide det. Og det er også fuldstændig forståeligt. Så ja. Så når jeg har puttet sadlen underlaget på, så plejer jeg at tage sadlen, og så putter jeg egentlig bare den på. Og det er her, han begynder at bruge sig rigtig meget, men ja. Og så plejer jeg selvfølgelig også at rette det til, så det sidder godt på ham, fordi at han skal ikke få nogen mærker af det. Så ja. Jeg plejer så at tage stropperne til jorden og sætte dem ind under, så de ikke sidder og flagrer. Og den eneste grund til, at han rigtig er suragtig, er fordi, at han ikke rigtig kan lide det. Men i hvert fald, det plejer så bare at gøre, og det kan godt tage lidt tid, fordi så skal man sådan... Ja, der er rigtig meget, man lige skal noget at gøre, så ja. Så putter jeg bare jorden på, og sådan spænder den, sådan, så den ikke bliver for stramt som til at starte med, fordi at den måske har taget lidt tid. Jeg er ikke så glad for at spænde jord eller at få sæden på. Så jeg plejer til bare at spænde den sådan i første eller andet hul i den ene side, og så også nærmest det samme i den anden side. Så ja.
Nå, så har jeg sat trin jorden i begge sider, så plejer jeg måske at sætte den et hul mere op, sådan bare lige, så den ikke er for løs, men heller ikke for stram for ham. Og så, også fordi, at, så hvis man skal stige op på ham, så er det nemmere, fordi så vil sæden ligge ned. Når jeg så har fået puttet sæderen på mig smidt jorden, så plejer jeg så at putte hovedtaget på ham, og han kan godt være sådan en lille smule irriterende, ja, fordi at han har sådan har noget med sit højre øre, så han ikke rigtig kan lide, at man sådan skal putte noget over hans ansigt og over det øre. Men ellers så er han faktisk sød, og han klarer det super fint. Han også er let at forbide det i munden på. Det er bare det med ørerne, fordi så er det først det ene øre, så er det andet øre, men det lærer man hurtigt. Det sidste er så bare, at jeg lige skal spænde sådan hovedtaget, så det sidder fast på ham. Og så er jeg egentlig bare færdig med at sætte ham op. Så ja. Så det er ikke så stort, men altså, når man så ikke engang gør det til djævnet, så kan du alt det arbejde gøre den til hverdag og fritid. Altså, det kan jo ikke mene.